Jeg hedder Kiku Day. Jeg er blevet bedt om at være konferencier her på Sakura Festivalen, fordi jeg også er med i en Minyo-gruppe. Minyo er japansk folkemusik. Så nu optræder jeg både med musik her, og så er jeg så også konferencier. Fordi jeg snakker både dansk, engelsk og japansk. Sakura Festivalen selv, Sakura Matsuri, som det hedder på japansk, er en traditionel, ikke sådan et organiseret festival som det her, men det er sådan et tidspunkt, hvor japanerne de tager deres madpakker med ud, og så et tæppe ned på jorden, og så spiser de og drikker og hygger sig, mens de kigger på sakura, altså kirsebærblomsterne. Og det er noget spontant, noget som mange gør, og mange glæder sig til i løbet af året. Og så her er det så blevet sådan lidt mere en organiseret festival, hvor man så kan komme ud og se på de her kirsebærtræer, der bliver plantet herude på lange linje. Er det kun én dag så typisk, eller er det altså i Japan også? Eller er det... Ja. I Japan, der er det jo... det er jo ikke nogen speciel dag. Som her er det en organiseret festival, så er det sådan weekenden, sidste weekend i april. Men i Japan er det bare, når sakura-blomsterne bliver blomster. Så det er alle tidspunkter, hvornår som helst. Og nogle år er det jo lidt tidligere end andre. Og i Japan, så går de meget op i... Det kan sammenlignes lidt med her i Danmark. Der skriver vi jo i aviserne, eller det bliver også nogle gange nævnt i nyhederne, at den første bøg nu er sprunget ud. Men i Japan, der går de så meget op i det, at de skriver, forudsiger, hvornår vil sakura-blomsterne blomstre i de forskellige områder i Japan. Så hvis man er helt vild med sakura-blomster, så kan man jo starte fra de varmeste områder og helt op til de koldeste, fordi Japan er sådan et aflangt land. Og så har man nærmest en måned med sakura-blomster. Det er Suifu Kagura. Kagura er en slags teater, men det bliver især brugt inden for shintoismen, og det er noget, der bliver spillet for guderne. Men det er en særlig type kagura fra byen Mito, som ligger sådan lidt nord for Tokyo, og det hedder Mito Daikagura. Og vi skal se det, der hedder Shishimai. Det er løvedans. Mange japanske kunstformer, de bliver sådan organiseret i skoler, så lederen af den her skole eller den her stilart har den kunstneriske ledelse, og også den, der bestemmer over den, hvordan kunsten måske forandrer sig. Al kunst forandrer sig jo. Men og det er så de her ledere, der også den her leders rolle, som går i arv til arv. Og når det nu går i arv fra far til søn, så har de sikkert været oplært fra barns ben af. おめでとう
Som forestiller en tengu, som er halv menneske og halv fugl. Det er i forbindelse med Sakura-festivalen. Den skal forestille at være fra 1850'erne. Det er en kopi fra 1850'erne, der findes på museet. Det var samurai, og det var som en kriger, kan man sige, eller en slags politimand i Japan. Det var der tjente herren, tjener, men med sværd. Okay. Det, man hører altid, at de var meget dygtige krigere, ikke? Ja. Der har jeg så den lille hat på, som er en Yamabushi-hat, som er sådan en krigermål. Så yderligere så er den meget frygtindgydende, men den udviser også meget stor og svær ekspertise. Der er blevet brugt noget specielt stål, som hedder Tamikahane-stål, som de udvikler, og så bliver det foldet sådan op til 32.000 lag. Og så hærder man det på en speciel måde. Man kan godt give 200.000 for et sværd. Man kan også give 10.000 for et sværd. Man kommer helt an på, hvem der har lavet det. Det er for 500 år siden, eller 300 år siden. Okay. Som også blev brugt under en anden skrig af japanerne. Og de også gamle familieklingerne. Okay. Selvom samurai-tiden sluttede der i slutningen af 1800-tallet, fik de jo en hær, og så prøvede de jo at indtage hele Østen med Okay, next, Yoshie is a wonderful dancer, but also a wonderful... My name is David Hughes, and I taught for many years in London at the University of London School of Oriental and African Studies, SOAS. My main research is about Japanese traditional music, and particularly folk song is my favorite. And that's why we have this group. I'm retired from university, but we still meet in practice. And two of our members here are professionals. Hibiki from Japan is an amazing professor and shamisen player. That's the shamisen. Lift your shamisen up, Hibiki, and get one more. Yeah, three string, yeah. And then Yoshie was the singer. She lives in Glasgow now.
Yoshie-san, you're on television. Say hello briefly. Hi. So, yeah. So Yoshie has lived in Scotland for like 19 years. Yeah. So she has a Scottish accent. I'm from America, so I have an American accent. But we all live in the British Isles, and we love folk song. Yeah. Okay, that's the story more or less. Yeah, that's not. And then stuff. How are you? How come you're here? Well, we're here particularly because one of the organizers of the festival, Trippy Day, did a PhD thesis with me in London. She plays the bamboo flute we call the shakuhachi, and right now she's being an MC on the main stage, but she can't play with us right now. But she's a wonderful player of all different types of music, contemporary pieces, traditional folk songs, traditional meditative Zen pieces. So Kiku invited us to come over. There's not a great budget, so we couldn't bring 20 of our people. We have a big group, but you know, we got the two professionals who live in the British Isles and a bunch of us amateurs. And we just love this music, you know. So thanks to Kiku, we were able to come over. Yeah. Okay. Yeah. So why did this interest for, I mean, you're American, clearly. Yeah. Well, when I was in university, I was interested in learning languages, and over the years I've learned Japanese, not because I knew anything about Japan. I was learning that 50 years ago. I'm 71 now. 50 years ago in America, young people like me, we didn't know anything about Japan. Japan, if you said made in Japan, that was a bad product. Now it's wonderful stuff. But I studied the language because I was doing linguistics, as we sometimes call it. And I learned French and German and some Dutch and Indonesian, Korean. But then later I went to Japan and then I went somewhere else and I found wonderful recordings of traditional folk song. And I like to do American folk songs and play the banjo. And I suddenly realized Japan had good songs. That's why I started. I'd learned the language, so I had a running start. And then I just stayed with it. I really liked learning the folk songs. Yeah. Because it's like the beat that's in usually in folk music. That's usually like a beat, isn't it? Yeah. This is very different. Yes, that's true. I think in Japanese folk song, you do have songs that have a nice strong beat, like most of our Western folk songs. You can count, you know, one and two. But some of them are free rhythm. You can't clap your hands with them. And it's often because you're walking through the countryside just singing. And you don't have to dance with it. Nobody's with you to clap hands. And so a lot of them are free rhythm. And that was quite a challenge at first. Particularly if I tried to write it with Western staff notation, you have to put in a time signature, 2-4 time or something. But there's no time signature. So I got really interested in the challenges of learning this music, all the different angles. As I get older, I can't sing as well somehow, the voice. But at least we're lucky to have some very good singers in our group, and particularly our professional Yoshi in Scotland. So, yeah. Undskyld. Vi er noget, der hedder cosplayers, som er for eksempel, nu er vi fra manga eller anime. Og så klæder vi os ud som dem. Og prøver at lege lidt ligesom dem. Det går ikke helt før. Og hvad er det så helt præcist? Kan du forklare det? Altså hvad han er? Ja, for eksempel. Det ved jeg faktisk ikke selv. Kaiku Joe is the character from Samurai 7. It's a series that I like. So. Higher, but I didn't have any stilts on, so. Så er det et spil, eller hvad er det helt præcis? Det er nemlig lidt ligesom et spil, og sådan lidt forskelligt. Hvor du bare klæder ud som hvad du har lyst til. Og hvem er du så? Han snakker ikke dansk. Okay. Men vi er på samme serie, der hedder Jonah of the Dawn. Og jeg er Jonah, og han hedder Hak. Og ja,
så går vi rundt som dem. Og hvad hedder serien til dig? Jona of the Dawn. Jona of the Dawn? Ja. Og hvad handler den om? Det er om en prinsesse, som bliver smidt ud af sit slot. Og så prøver de så at få komme ind igen. Og han er min hjælper. Okay. Der er ikke noget særligt overtro forbundet med sakura blomstringen, men det er jo selvfølgelig forår, og det er der, hvor safterne stiger i mennesker og i planter, og det er så smukt. Og man må også sige, at Japan under sakura blomstringen, det er noget helt særligt. Ligesom hele landet bliver det her lidt lyserøde. Det her japanske kirsebærtræ, vi kender mest her i Danmark, det er så meget kraftig lyserød farve, som de her blomster har. Men det som den mest almindelige kirsebærblomst, sakurablomst i Japan, er meget mere hvid, men blot sådan meget, meget, meget sådan skær af lyserød. Så det er ligesom, landet bliver helt sådan hvid lyserød. Er det ligesom, landet forandrer sig og bliver lyserød og blød. Og jeg vil også lige sige, at herude på Langelinje, der har vi de rigtige kirsebærtræer, dem der hedder Soma Yoshino. De hvide med kun et skær af lyserød. Fordi det var altså foræret af Andersen, Andersen med ham. Så det var nogle japanere, der forærede stedet de her blomster. Så vi har de rigtige. Det er noget, som i Japan har man fejret det her med sakura-blomstring i hundredvis af år. Jeg ved ikke præcis, altså det bliver jo selvfølgelig mere og mere organiseret, og så er der steder, hvor man, altså i dag er det jo organiseret med, hvor man må gå, man må sidde og sådan forskellige ting og sager, men før tid var det mere spontant, og også med arbejdspladser, og bare et sted, man gik ud og lavede, ligesom vi går på skovtur nærmest. Så det er en gammel tradition, og man har beskrivelser af det, altså hundredvis år tilbage. Fantastisk. Thank you.
Ishige Yoshi, og han var ingeniør og grundlægger af Tokai Universitet. Han døde i noget lige at være med til at indvie højskolen i 2009. Og så får vi faktisk også besøg fra Japan hvert semester. Vi får udvekslingselever fra det japanske Tokai Universitet, som kommer hvert semester og er her en måned. For ligesom at prøve at få lidt en smag på, hvad det vil sige at gå på højskole i Danmark. Hvad er det der Tokai? Altså, hvad er det? Det er et universitet, men det er også en hel uddannelsessystem. Så man kan i princippet, du kan starte på Tokai Universitetet, jeg tror allerede i børnehaven, og så kan du så følge hele vejen op, til du er færdig på universitetet. Japansk grammatik, tegn, skrift, japansk samtale. Indtil for nylig har vi også haft japansk madlavning, men hun, der underviste det, hun er så lige taget hjem til Japan her i fredags. Vi har masser af forskellige kampsporter, karate, judo, taekwondo, og så endelig har vi også nogle af de, hvad skal man sige, lidt mere sådan traditionelle højskolefag, som højskolesang, friluftsliv, vi har sådan health and fitness. Det ligger nede i Præstø. Præstø? Præstø, ja. Så cirka en times kørsel i bil herfra. Det ligger sådan meget naturskønt midt ude i skoven. Det er billeder derfra. Og sådan der ser ud. Og vi har mountainbikespor lige uden for døren, faktisk. Så det har vi også som fag. Og vores egen svømmehal, og det er på vores dojo her. Vi har både en dojo og en dojang, det vil sige til YouTube. Altså, men du siger, det er en højskole? Ja. Så det er, at folk er blandet af alder, der kommer der? Ja, altså man kan sige, generelt så er det typisk folk, der har færdiggjort gymnasiet, og lige trænger til en pause, der kommer der. Men jeg selv tager pause fra universitetet, og vores ældste elev, jeg tror, han er 55. Så det her, det er også yoga og... Ja, det har vi også. Gaming. Det er det nye, faktisk. Det er den nye satsning, som er faktisk en stor succes. Det er e-sport. At prøve at tage det ind og gøre det til et skolefag, hvor man sådan dyrker det på linje med andre sporter. Altså, det har jo så ikke det fysiske aspekt helt på samme måde, som traditionelle sportsgrene har. Men til gengæld så har det et stort kommunikativt aspekt og meget, utrolig meget med samarbejde og koordination af holdet. Så det er sådan der udfordring ligger i at bygge et hold. Don don bam bam don.